Og det går ud fra, at der er nogen af jer, der tænder for og lytter til det næste kommende. Jeg ved ikke, om man kan kalde det et orkester, men i hvert fald det er en verdenspremiere nu her. Vi skal præsentere Dingle Banner på Hollywood! Vil I virkelig have mere? Jamen for fanden, så er det sammen, det stinker der for hårdt. Så tager vi lige drikkevisen igen. Så skal vi kraftigt ind og synge med. Så vil jeg høre, de synger med, eller så får vi midt i nummeret. Så vil jeg prøve at se, om jeg kan huske den her gang. Så synger I med! Nu går vi hjem for alvor. Nu mener vi det.